Godmorgen. Godmorgen. Så er vi klar. Jeg kom til at tænke på, at det bliver den korteste arbejdsdag, jeg har haft i år, hvis jeg gør det på 12 timer. Godmorgen. Godmorgen. Hey, så kører det bare. Vi kører bare. Det er ikke sådan helt gennemtænkt, men planen det er, at jeg skal prøve at løbe 100 km i vores performance pants. Julia, hun kommer til at livestreame det et par gange sådan, løbende i løbet af dagen. Og hvis jeg giver op, det simpelthen er så dårligt og ikke kan gøre det, så giver vi rabat på hele siden med det antal kilometer, jeg mangler indtil midnat. Du vil løbe. Starter om 19 minutter. Har performance pants på. Ja, alt vores marketing spændt er brugt i november på en TV2-reklame, så nu er jeg selv nødt til at prøve at lave noget marketing. Okay. Hvornår var du ideen, den kom? I går. I går? Ja. Jeg er ude at løbe. Løb 10 km i går. Så var jeg sådan, jeg kan fandme godt løbe lidt længere. Lagermand, Dagen han har lavet den her til mig. Den rigtige bomuld, den bliver slet ikke særlig... Den bliver fed at løbe i, når det regner. Jeg har en masse møder også. Jeg har faktisk allerede første møde her klokken 10, som jeg skal have på turen. Og det bliver godt. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst har taget madpakke med på arbejde. Sådan der, okay. Har du fået den nu? Okay, vi ses. Ses. Altså, man kan jo ikke få skinnebensbetændelse og sådan noget der undervejs. Det får du dagen efter. Men så kan man få sådan noget, jeg tror, hun kalder det for træthedsbrud. For man har åbenbart 32 knogler i foden, og de kan blive trætte. Og så knækker de. Nej. Så vi snart løbet et halvmarathon. Jeg har det perfekt. Jeg har et online møde med vores marketingteam. Det er ikke en strategi, så de snakker også til mig i øret, og det skal snakke til jer. Det er lidt svært, men jeg er nødt til at komme afsted. Det er farligt for mig at stoppe. 36 kilometer, og jeg kan mærke, at jeg er ved på den første lille bitte grise. Tiltrængt pause. Der skal du have. Det er dejligt med noget varme. Velkommen til. Tak. Halvvejs. Jeg er mentalt lidt presset. Ja. Det er skide godt. Det er fandme fedt, at vi vil hjælpe. Du sætter bare farten op til sidste der. Ja, jeg vil gerne have en fadøl. Kan du skaffe cigaret? Ej, jeg ryger ikke engang. Jeg er ved at blive syg. Jeg synes, det var en god idé i starten. Ej, jeg kan godt mærke. Jeg kan godt mærke, det er langt. Jeg kan virkelig godt mærke, det er langt. Hvor langt er vi? Lidt over halvvejs, tror jeg. Okay. Jeg er stoppet med et tjek. Du står her i faldskærm. I performance chance. Ja. Og i år løber jeg 100 km i performance pants. Næste år, så tror jeg gerne, jeg vil sove i 24 timer i vores bambusunderbukser under en varm dyne. Men det sygeste ved det er, at det er min egen idé, det her. Altså, det er fuldstændig dumt, at man ikke nogen gange bare holder sin kæft. Og drøjvæk, jeg skal virkelig bare med krampe i lægmusklen. Det er overhovedet ikke godt. Nej, det er så nemt. Hvor langt har du løbet? 81. Ja, så er lige 19 tilbage. Vi skal have øl. Skal vi bare? Ja, det skal vi. Jeg skal have en fadøl. Det er 100. Det skal Anna også. Status. Der er 19 km tilbage, og jeg løber sygt langsomt lige nu. Jeg løber med en pace på 7,5. Har vi lige tjekket. Det betyder, at der er 2,5 timer tilbage. Jeg troede godt nok, jeg var hurtigere. Det er ikke tilfredsstillende, det tempo her. Jeg skal afsted. Hvor er der lukket London? Kan du prøve at tjekke? Skynder dig lidt. Ej! Ja. Det når vi ikke. Nej. Ej! Du er rigtig i butikken, der er der øl. Jeg skal have en fadøl. Kan vi så ikke gå ned og købe den inden? Det gør jeg. Jeg tror, jeg løber de sidste 19 km baglæns, bare lige for at få lidt modstand. Ja. Jeg kan mærke, nu kan jeg mærke, at kroppen er helt presset. Sådan, jeg har det som om, jeg skal kaste op hele tiden. Jeg føler, at min løbesko er blevet til træsko. Hvad så? Jeg tror, det er det. Det er den værste challenge, jeg nogensinde har fået. Men også dejligt med frisk luft. Jeg elsker frisk luft og ondt i hele kroppen. Jeg skal også til ind af. Ja. Der er ingen grund til at løbe for længe, for meget. Det er jo nu, man fucker op normalt, når man tror, man er i mål. Jeg har nok i hovedet, at jeg skal løbe 200, så det er kun halvvejs. Ej, det er sgu nemt nok, det her. Det er varme. Kan vi komme ind? Ja, der er åbent. Hold kæft, det er nemt. Ej, det er stærkt det her. Jeg har den. Ej. Ja, tak.
Ej. Tak for hjælpen. Det var fandme... Det var sjovt. Hvad er det længst, du nogensinde løbet for inden det her? 46, tror jeg. 46, ja. Men jeg føler egentlig, at... altså, jeg er faktisk... Mine ben er ømme. Men jeg er ikke sådan... Det er ikke sådan, jeg er helt færdig. Jeg tror, de sidste 2 kilometer, det var de hårdeste, fordi man sådan... Ja. Og det vidste jeg også godt inden den der med, man sådan... Altså, der tror man er i mål. Ja. Og man er bare ikke i mål. Og man føler bare sådan, fuck. Eller nu håber jeg ikke, vi skal ud og løbe på kap, eller sækkeløb, eller andet julefrokost. Det skal vi skal hinke. Hink? Det kan jeg godt. Hink mod hinanden. Relax. It's tea shopping.